Vi skal finde ud af, hvor vi har et vist beløb, og så har vi en rente. Og så har vi nogle terminer, og skal finde ud af, hvor lang tid, eller hvor mange penge vi har efter et vist antal tid. Hvis vi nu siger, at vi starter med 5.000 kroner, som er K0, og så vi får 5% i rente hver termin. Og så vi tager 5 terminer, som er 5 med en helårlig rentetilskrivning. Så kan vi finde, hvor mange penge vi har til slut, altså vores slutkapital. Og vi kan skrive renten som 1 plus 0,05, fordi at 5.000 gange, den har jeg skrevet her, gange 1 plus 0,05 gange 5.000 er det samme som det, der står herinde. Og det vil så sige, at så får vi et resultat ud, som er så vores slutkapital. Og det bliver så til 6.381 kroner. Og det vigtige er, at man skal gå i potensflip. Der er også noget, der er nemlig noget, der hedder rentes rente. Da man får første år, får man også rente af de penge, man får ud fra det næste år.